Karen? Yes. Der er vist noget galt her. Hvor er det der, Pelle? Lukas! Hej. Kigger du lige ind et øjeblik? Hvad er det for noget? Hvad er det, der er skidt? Ja, det kan jeg ikke sige. Måske det bedste, at du tager fri et par dage, ikke? Så kan vi få det her på. Hvad har hun nu fundet på, den lille bandit? Vi har desværre anledning til at tro, at der er sket grænseoverskridende adfærd imod. Du skal ikke høre på, hvad de siger. Jeg kalder mig en lille pige, og hun lyver ikke. Så hvorfor skulle hun lyve nu? Hvad laver I her? Hvad sker der? Hjem igen, Lukas. Du kan ikke få noget af her. Jeg har ret til at købe ind her. Jeg kan godt gå og se. Det er min bedste